Jeg hedder John Yde Madsen, og jeg er bedemand i Bullerup Begravelsesforretning. Sammen med min kone har jeg købt forretningen. Lene er sygeplejerske, og vi synes, det var et godt team til at starte som bedemand. Jeg har i en årrække arbejdet som sygeplejerske på OUH, især på intensiv- og opvågningsafdelingen. Der har jeg haft meget med pårørende at gøre, hvor jeg har talt med dem, når de har stået i svære situationer. Jeg har været politimand i næsten 30 år, de sidste 12 år som landbetjent i Munkebo. Og da jeg ligesom følte, at i mit liv var det vigtigt at prøve noget andet end politiet, så var det bedemanden, der lå tættest for. Også fordi man i den situation som bedemand er i næsten den samme situation, som man har lært i så mange år som politimand, at man skal arbejde med mennesker positivt. Man skal snakke med mennesker på det niveau, hvor menneskene er, og sammen finde den rigtige løsning. Nogen vil sige, at det er langt fra politiet, men det er faktisk meget tæt på at være det samme. For at håndtere bisættelser og begravelser er det vigtigt, at vi lytter til familiens ønsker. Til det, der er betydningsfuldt for dem og for afdøde, og for at få en meningsfuld afsked. Vi er bedemænd for vores kunder først og fremmest, og vi bestræber os på, at vi kommer folk i møde, så folk føler, at det er den rigtige begravelse, de får. Gerne med lidt personligt i, hvis det kan lade sig gøre at få kirken med på det. Og vi vil også gerne være med i den begravelse, som er borgerlig, hvor vi ikke har kirken eller præsten med, hvor vi så i stedet for spiller noget musik, eller får sagt de ting, som skal siges på den rigtige måde.